tænker den mand på? Jeg har én ting at sige til den sag. Giv dem bank i fuld offentlighed dag efter dag. Man skal ikke lade dem leve. Nu ser vi, hvad det fører til. Karen Hækkerup, lige siden valget, lige siden I trådte til, så har vi set regeringen i virkeligheden indlede en række opgør på socialområdet. Der er ikke den del mest udsatte, de svageste, som I ikke har peget på. Der vil ikke være råd til skattelettelser, og derfor sagde vi sådan set til danskerne, at vi onde, så undergraver vi. Nu siger du, at I valgkampen sagde, at det ville blive hårde tider, der ville komme svære valg. Det er jo rigtigt. Men samtidig var det jo sådan, at det, som SSF førte en meget lang og meget grundig og meget klar valgkamp på, det var millionærskat, det var kandidatpant, det var en række initiativer, der skulle gå ind og styrke den kollektive trafik, styrke kræftbehandlingen, styrke folkeskolen osv. Vi hørte ikke noget om de reformer, I spiller ud med. Vi hørte ikke noget om ret og pligt. Vi hørte ikke noget om, hvad fleksjobberne skal, hvad førtidspensionisterne skal. Det fortalte I os ikke før valget. Hvorfor ikke? Der er et ekstremt hul i kassen. Stik hovedet i en vipseræde. Vidste I det, ja eller nej? Jamen, vi vidste jo godt. Karen Hækkerup, tak fordi du kom.